lidt bedre nu? Jo, meget. Jo, 16.4 allerede. 7.7, Olivia 41 og Mr. Saturday nummer 38. Den er også god. I 7'eren? Yes. Du skal også helt frem med sædet. Sædet her, det skal helt frem. Sædet, det er helt fremme. Det er bare sædet, det skal være helt fremme, når du kører indendørs. Ja, også, når du ellers kører.